Hej alle sammen og velkommen til endnu en video her fra Thailand. I dag står vi her og venter nede på hotellet, fordi vi skal simpelthen en tur rundt på øen her. Sådan en ørundtur på Koh Phangan. En af os har dog haft en lidt dårlig start på dagen og har nogle problemer med maven. Jeg har fået slem madforgiftning. Min mave, den er slet ikke sjov at være i nærheden af i øjeblikket. Men den her tur, vi skal på, der skal vi simpelthen ud og besøge nogle vandfald. Vi skal ud og snorkle, ud og besøge nogle strande. Jeg skal ikke nogen af de ting. Men det bliver i hvert fald en lang dag med ham på slæb, tror jeg. Vi bliver hentet af sådan en pick-up truck lige om lidt, og jeg bliver siddende der i hele dagen. Jeg rører mig ikke ud, for jeg har virkelig... jeg har fået slem maveforgiftning. Men nu må vi i hvert fald se, hvordan det kommer til at gå. Jeg tror, det bliver meget sjovt på den ene eller anden måde. Men lad os bare komme afsted. Nej, fordi turen er faktisk også meget billig. Den koster kun 500 baht, 100 kroner for en dagstur, hvor vi bliver hentet. Og vi får mad og drikke, eller vi får ikke mad, men vi kommer op i en restaurant. Får der mad? Gør vi ikke? Det er faktisk ikke. Det er billigt. Nu kom det igen. Jeg tror, vi ses derude. Min mave. Madforgiftning. Piver du ikke bare? Du skulle glæde dig til, det bliver dig. Jeg ryster helt. Nu har vi altså ventet i 30 minutter, og det er ikke blevet bedre med min mave. Det kan jeg godt love for. Men nu er der altså gået 35 minutter, og vi venter stadig på taxaen. Ja. Nej, I er ikke særlig effektive. I er tajere. Smil til kameraet, hvis du også synes, at I ikke er særlig effektive. Smil! Vi smiler begge to, sådan. Så kommer den sgu endelig. Når man snakker om solen, så kommer den. Så det er den her. Perfekt. Det fuller og brager. Så er vi simpelthen blevet sat af her ved første stop på turen, og det er en eller anden strand, hvor vi så skal ligge her den næste time. Vi har fået noget vand, og jeg ved ikke rigtig, hvad det er for en tur, Paddock han har fundet. Som sagt, det kostede 100 kroner for sådan en dagstur. Vi ved ikke rigtig, hvad der er inkluderet. Jeg sagde bare ja, fordi Paddock han fandt bare et eller andet, og nu har han som sagt stadig lidt problemer med maven. Hvordan går det? Du skal ikke forstyrre mig. Her har vi simpelthen stranden. Det er ikke det store. Det eneste er, det er, at det ligger inde i sådan en bugt, som I kan se. Så jeg tror, vandet er dejligt varmt. Det tror jeg virkelig også. Min mave, nu ramte det igen. Jamen, ser du ikke ud i vandet? Jeg er på vej. Det er medicin fra kroppen. En øl. Okay, når man lige kommer ned til vandet her, så er det faktisk lidt lækkert. Det er helt klart vand, som vi kan se. Dejligt lækkert varmt, så nu skal jeg bare lige ud og bade lidt. Så ligger vi her på stranden, og jeg vil sige, at jeg ved ikke rigtig, hvorfor det er en stop på turen. Det er måske det mest spændende, de har på den ø her. Der er ikke rigtig noget specielt over det. Det er bare en strand, altså. Og der er en her ved siden af, der stadig har ondt i maven. Rigtig ondt i maven, åbenbart. Det går ondt. Jeg kan sat noget med lov. Jeg havde lige fået det så godt, men det kom sat noget med os tilbage, som sådan virvar. Jeg har ondt i maven, B. Ja, vi må se, om han overlever resten af turen, men nu tror jeg bare lige, vi vil ligge her og koge lidt. Alle kigger. My stomach. Så er Palu sgu taget på mission og har besluttet sig for at svømme øen rundt. Som I kan se, så ligger han derude og plasker. Jeg ved ikke lige, hvad satan han har gang i. Stærkt går det da i hvert fald. Held og lykke med det, siger jeg bare. Han er vel godt en 200 meter ude eller sådan noget. Så det er rimelig voldsomt. Nej, det er bare gas, han står lige der. Så er vi kommet op til vognen her igen og skal til at køre videre til det næste stop, som vi tror er et vandfald, man kan bade i, men vi er ikke helt sikre. Det er dig, der har planlagt det, men du har heller ikke rigtig styr på så meget. Nej, jeg spurgte bare, har I ikke en anden tur, vi kom på? Jo, der er den her til 500, okay, den tager vi, og så tager vi så ud, mand. Jeg ved, at overhovedet ikke, hvad vi skal i dag. Vi har sundt i maven, jeg er også lidt ligeglad. Men i hvert fald så var vi også de sidste, der blev samlet op, og derfor har vi fået pladserne her yderst. De kører lidt sindssygt hernede, så Paddock her, han er ved at falde ud hele tiden. Vi kører kraft med røden. Mere dårligt, end jeg gør hjemme i Danmark. Det er helt fuldstændig vanvittigt. Så er vi simpelthen kommet frem til anden destination her på vores tur, og det er altså det her vandfald, hvor vi lige har betalt 20 kroner per person for at komme ind. Og nu er vi på vej ned ad nogle trapper for at komme helt derhen, og vi skal altså være her en halv times tid. Min mave har fået det lidt bedre nu, det mere mommestrøm, der igen har problemer med. Er det ikke rigtigt, min ven? Der er sgu ikke nogen problemer med min. Jeg er hårdfør hernede i landet. Der er ikke noget, der kan slå mig ud. Det kommer nok på et tidspunkt. Man kan høre det sidre. Der er fandme flere mennesker herovre. Bum, bum, bum. Du fortæller lige, om det er glat. Det er overhovedet ikke glat, det her. Pas på. Mamma, lige om lidt, så taber jeg der. Hold da kæft, du har væk lyde der. Passer det ikke sjovt der? Hvorfor er det også mig, der slår kameraet? Prøv lige at overveje, det er virkelig sådan et sted her, hvor der lige kunne komme sådan en kæmpe pyton eller klapperslange forbi. Jeg kan godt love dig, man går lidt nervøs herude i junglen. Den er vist god med ham. Så kommer vi altså gennem bjergbestigningen her op til vandfaldet, og har det rigtig fedt. Og det er vist noget med, at man kan tage en lille dukkert, så det er godt der, vi skal have det. Som I kan se, så er der også virkelig mange mennesker også. Ja, det er jo bare med alle de turistede steder også. Så
man klar til at hoppe i vandet derude, for satan. I det vandfald der, det er godt nok ikke noget for mig. Nej, føj. Ja, der lever de værste ting derude. Hop ud i, B. Pas nu på fødderen. Du har så mange skavanker i forvejen. Momme, han er ikke så sjov at kigge på, så derfor så skal I lige se resten her. Men hvor er det smukt. Der er mange mennesker. Der er rigtig mange mennesker dernede. Kan man også bade. Vi kan lige zoome lidt ind. Vores tyske venner, der står der og ser det godt ud. De er også ude at bade, mand. Han har ondt i hans fod, råber han. Så sidder han der, og det er dejligt køligt efter sigende. Nej, der er ikke edderkopper, B. Satan, og han står knivskarpt, han har sgu tabt sig. Rigtig godt arbejde, Jørgen. Så er knægten sgu på vej ud i et ordentligt vandfald, i stedet for det der pis, han var oppe i lige før. Så for solen. Nu får han lige nogle inspirationer inde i den gule dernede. Han får at vide, at han skal svømme stille og roligt. Pas på skisækken, min ven. Er det dybt? Er det bunden? Væk bunden? Nej, det tør jeg ikke. Jeg kan lide det, B. Du skal helst ikke have ondt i fødderen. Tre, fire minutter senere, og mormand er stadig nede. Han kan sgu ikke bunden. Det er fordi, der er en, der er meget, meget langsom, som der er derhen. Kom så, min ven. Så skal du sgu helt derop. Nu bruger han bøfferen, dem han har fået i fitness, han strækker sig selv op. Sikke en markeret ryg. Åh, satan, den står skarpt. Ja, du skal videre op, B, du skal helt op. Ja, jeg skulle lige beordre ham til at gå videre op. B, du står knivskarpt. Ej, hvor du trimmet. Den mand bliver aldrig færdig, han tror det er fotoshoot. Kom nu videre, du skal hjem. Jeg gider sgu ikke skyde flere bedler. Du kan bare komme tilbage, han går overhovedet ikke, jeg hører, hvad jeg siger. Hold min mave. Jamen, jeg sidder her, jeg koger, og virkelig, nu har fandme siddet en halv time, fordi B, han skulle have skudt bedler. Vi skulle have taget video, han er røv langsom, han er ikke særlig hurtig. Rigtig godt arbejde, din valros. Jamen, jeg flækker af grin. Momme, hans fod er fuldstændig rest og vej op. Så falder han igen, og så foden. Prøv en gang lige at se. Jamen, jeg ved ikke, om jeg kan se det. Min fod har fået så mange tests på den tur her. Prøv at se. Der er den helt åben, herover er den helt åben, så hernede er der bare koraller. På den anden side er der også, så ved jeg ikke, det her det er de myggestik der, der på en eller anden måde er muteret, så det ligner sådan nogle væbler. Jeg har så ondt i maven, men jeg står der alligevel lige overvejer, om man lige skulle tage et hovedspring her. Men ej, ved du hvad, hvis jeg en dag skal tage et hovedspring i sådan et sted her, så skynd jer lige ned og like min. Du skal i hvert fald ramme 1500 likes, og glem nu lige at fyr subscribe, hvis I endnu kan gå til. Og skal jeg sætte noget med en dag nok tage et hovedspring ned i sådan nogle. Altså, det smadrer nok også mit hoved, men det er sådan, det er. Hvad satan, nu er ham der har mommet til at hoppe ud derfra. Vi har ingen anelse om, hvor dybt det er der. Hvad sagde han? Momme, go over and jump. Skynd over til ham der, og så hop i. Det er delen ikke noget for mig. He's waiting for you. Rigtig godt arbejde, Jørgen. Kom så, min ven. Lad os høre brevet holder, når Momme han endelig tager fat i det. For satan, det er ikke for sjov. Det er hovedspring. Momme, han viser dig også, hvor du skal hoppe, for det er ikke alle steder, der er dybt nok. Jeg er i gang med at finde pinden. Jump, jump. Min ven. Hold kæft, Momme. Nu er han væk. Hvad satan, han kommer ikke op. Ramt din fod, den dårlige fod. Rigtig godt arbejde, min ven. Så kommer vi altså lige ind til et frokoststop her, og prøv lige at se, hvor vi sidder. Det er simpelthen det, de kalder for sådan en sky-restaurant-bar eller noget. Med et 360-graders view ude på havet her, og så over på den anden side. Men det har simpelthen så smukt. Og så har jeg bestilt sådan en thai-ret her. Bare lige for at sætte tingene i perspektiv, så har vi givet 22 kroner for den her menu med sådan en mango-shake, noget hvidløgsbrød og så det her nudelværk. Det er altså vanvittigt billigt, og det her det er engang et af de billigste steder. Det er sådan en turistrestaurant. Men vi kan lige prøve at smage på det her med pindene. Det smager også meget godt. Derudover så kan jeg også se og mærke, at jeg har fået lidt langt hår. Så hvis I synes, jeg skal klippes her ned i Thailand, så smid lige et kæmpe like. Og skriv ned i kommentarfeltet, hvilken frisyre jeg skal have. Skaldet, fuldstændig skaldet. Jo, du skal seriøst lige klippe skaldet, B. Nej, men skriv det i hvert fald ned i kommentarfeltet, skaldet. Hvilken frisyre jeg skal have. Skaldet. Så fik vi spist frokosten færdig, og nu kommer vi ned på en eller anden ø, er det jo faktisk, hvor vi simpelthen skal svømme ud og snorkel hernede. Vores guide her, han forklarede lige, at der var et eller andet, der var giftigt ude i vandet, men på grund af vores manglende engelske evner, så fik vi faktisk ikke rigtig fat i, hvad det lige var. Det siger du godt nok, men det tror jeg ikke rigtigt det var. Jeg ved det ikke. Satan, det er dem, de satme ikke sjov hernede. Vi skal bare gå ud, og så på et tidspunkt kommer der åbenbart noget koral derude. Men ja, lad os komme ud i vandet. Jamen for sulen der, så har vi lige dykket rundt her i 30 sekunder, og jeg er allerede lidt skummet. Vandet er sådan helt grumset nok. Ja, altså jeg har set to fisk, som der er grå, men den kunne jeg kraftedeme også se hjemme i Vesterhavet i Danmark. Lad os da håbe, vi snart ser nogle flere farverige fisk. Hvor svømmer alle de andre hen? De svømmer godt lidt længere ud. Det er godt bare, at vi også skal svømme lidt ud. Det er også hurtigt at dømme det, efter vi kun har fiske, eller snorklet, eller dykket, eller hvad fanden man nogle gange siger, rundt i 30 sekunder. Vi skal ud og finde noget, der er giftigt. Ja. Ved du hvad, nu dykker vi sgu til bunden. Jeg har glemt igen at tage den ind i munden, for helvede. Men ja, lad os komme til bunds igen. Så
så fik vi simpelthen snorklet færdigt, og det var eddermane med... Det endte med at blive godt, kan man godt sige. Det gjorde det. Der kom altså nogle kæmpe søfindsvin, og så nogle kæmpe fisk. Ja, jeg tror, det var de der fisk, der spiser en. De der, hvad hedder de? Piratfisk. Berlin piratfisk. Ja. Farvet piratfisk. Det kunne det faktisk godt have været. Prøv lige at gå ned og fyre et kæmpe stort like, hvis I også tror, det var farvet piratfisk. For det var det eddermane. Men det var altså stadig ikke helt lige så fedt, som da vi snorklede på Pippi. Og hvis I ikke har set den video, så er der altså lige kort heroppe, I kan klikke på og komme ind og se den. Men udover det, så da vi kom op på landjorden her igen, så er der altså også en hel masse dyr, sådan nogle kæmpe bier er det vel i. Ja. Det træ her, der er lige bag os. Og det er vi lidt bange for, så jeg synes næsten bare lige, vi skal se, om vi ikke kan fange en, så I lige kan se, hvor store de egentlig er. Jeg vil skyde dem til at være cirka 7-8 gange så store som dem i Danmark, så dem skal man ikke røre ved. Så får du fandme... Jeg tænkte også bare, altså filme dem. Nå, film? Nå, jeg troede simpelthen, du var have en op i hånden, men nej. Det skal jeg delme ikke kunne hjælpe. Men Paluk, han fik også ret i det med, at der var sådan nogle ordentlige søpindsvin ude i vandet. Og jeg har faktisk aldrig nogensinde prøvet at blive stukket af snit eller trådt på snit. Så ej, det er der sgu nogen... da ikke særlig mange, der har. Men hvis der er nogen, der har, så skriv lige ned i kommentarfeltet, hvordan det føles. Jeg gad godt at vide, om sådan pikken sidder fast i ens fod, eller hvad der sker. Altså nu har jeg været så uheldig med mine fødder på den her tur indtil videre, så det kunne lige så godt være sket for mig. Men hvis der er nogen, der har prøvet det, så skriv lige ned i kommentarfeltet. Nu kommer der simpelthen lige gående en der med et fiskenet, faktisk to. Og vi glæder os det lidt til at se, hvad han har fanget, hvad han har med i nettet. Han er delvis så glad, så der må være et eller andet. Det der, det er godt nok det, jeg kalder en sølvefangst. Det er satme forunderligt, man gider at spise fiskeskrog. Ja, det var ikke verdens største fangst, det der. Så for stolen, nu er vi simpelthen kommet til den sidste destination her på turen. Og Kasper, vi troede, at restauranten var vores 360 viewpoint, hvor man ligesom kunne se en kæmpe god udsigt. Men altså, nu er vi endelig kommet derhen, hvor det for real foregår. Prøv en gang lige at se her. Det er lige lidt af det, vi ikke nåede helt op i nu. Det ligger herinde bagved. Men altså, det er da virkelig bare et vidunder. Det er vist et af de flotteste steder i hele verden, går rygterne på. I hvert fald noget, jeg tror. Oh, sorry. Ja. Du kan ikke bare gå ind i folk. Så kom vi også lige over på den anden side her, og det må godt nok siges, at her er virkelig smukt. Lige før der var vi nede og snorkel dernede, hvor I kan se alle menneskerne går på en række dernede. Det kunne være, at man lige skulle sidde her med en bitte aftendrink og nyde solnedgangen, men det er vi altså også lidt for nære i til, fordi det er røvdyrt. Det er det altså sådan nogle steder her. Så vi går bare ned ad udsigten og må tørste os. Så er det blevet aften, og vi er kommet tilbage til hotelværelset her, og jeg vil sige, det var faktisk en rigtig god dag. Ikke lige så fedt som Pippi-turen. Nej, men... bestemt ikke, men det var fedt at opleve på et par gange at komme rundt og se øen, fordi det er ikke mig, vi har set de sidste 4 dage. Nej, det er det godt nok ikke. Men ja, og så 100 kroner, så det var mega billigt. Men faktisk i morgen, så skal vi videre afsted til en ny ø, og hvis I kan gætte det, så synes jeg lige, skal i hvert fald prøve at smide ned i kommentaren, hvilken ø tror jeg, vi skal til. Det er en her i Thailand, en anden ø. Kan finde ud af det ved at tjekke vores Instagram, som der er linket ned i beskrivelsen. Der har vi allerede skrevet det. Det er nemlig rigtigt. De her videoer, de kommer ud lidt efter tid, så hvis I går ind og follow os på Instagram, så kan I følge vores rejse, altså live, så se præcis hvor vi er, hvornår. Så det synes jeg det er helt klart, I skal gøre. Men ellers så tusind tak, fordi I gad at se med. Smid et kæmpe like på den her video og subscribe. Kæmpe like, kæmpe subscribe, det er blevet utrolig glade. Det vil vi i hvert fald, og ellers så ses bare i næste video. Ej, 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 ej. Yes.